Horsens Station er en dansk jernbanestation i Horsens. Stationen lå oprindeligt en halv kilometer længere inde i byen, hvor Vitus Beringplads nu ligger. Men blev i 1929 flyttet til sin nuværende placering ved Bygholm Å. Det betød, at der måske ske en større omlægning af åen. Med flytningen fik sporet knap så skarpe kurver, og stationen blev udvidet, så der blandt andet blev plads til de to private baner til Bryrup og Tørring. De var tidligere smalsporet og havde deres egen private togstation, men blev i 1929 ombygget til normalspor, og så kunne de med fordel optages på DSB's station. Desuden var Horsens Kommune interesseret i at udbygge byen på det gamle stationsområde og videre ud mod den nye station. Banen mod syd er igen omlagt i 1970'erne for at forbedre kurveradialen endnu mere. Fra Horsens station udgik tidligere en række nu nedlagte privatbaner. Horsens Jusmindebanen eksisterede fra 1884 til 1957. Horsens Tørringbanen eksisterede fra 1891 til 1929, blev derefter omdannet til Horsens Vestbane fra 1929 til 62. Horsens Bryrup Jernbanen eksisterede fra 1899 til 1929, blev herefter omdannet til Horsens Bryrup Silkeborg Jernbane fra 1929 til 1968. Horsens Odderjernbanen eksisterede fra 1904 til 67. Fra Horsens station gik der 900 meter lang havnebane til Horsens Havn, hvor den havde forbindelse med 2,3 km havnespor. Ved den officielle nedlæggelse i 2005 havde havnesporen og dermed også havnebanen været ude af drift i flere år.